Thomas, ny hjemmebane, tror jeg, landet i dag. Kan du gøre os lidt klogere på sådan tankerne og processen bag den? Det kan jeg godt. Man starter jo lang tid i forvejen med sådan en trøje. Det gør vi hver år. Det er en lang proces. Det tror jeg har fortalt før. Og vi har haft den her med, at man skal jo helst gerne variere fra år til år. Sidste år havde vi en trøje, der blev inspireret af midten af 80'erne. En retro-trøje. Og vi kom også med en legendetrøje, der var retro med Per Nielsen. Så vi vil gerne have en trøje, der var lidt mere, hvad skal man kalde det, strømlignet, lidt mere moderne. Så vi har lavet lidt enklere trøje den her gang. Men samtidig var det også vigtigt at få noget historie i den her trøje, synes vi. Det er det, vi er gode til herude. Og vi synes, det er at være på tide, at i og med, at vi nu kommer tilbage på fuld knald på tribunerne, at vi skal hylde sydsiden. Den har vi savnet. Vi har savnet folk på hele stadion, men vi har især savnet stemningen bag sydsiden, som havde været under renovation og været ramt af coronarestriktioner. De kommer tilbage nu, og det vil vi gerne hylde sammen med HUM. Så det har været ideen bag trøjen, sådan rent, sådan helt simpelt. Og den her hyldest af fansene af sydsiden, den ligger så i striberne på, ja, på ærmet. Skal jeg tage trøjen? Ja, kan du ikke tage trøjen, og vise os det? Nemmere. Ja. Ja, det er det, at vi har sammen med hummel, har vi jo, normalt har vi jo de der hummelvinkler heroppe. Det må vi så rykke ned på siden. Mm. Og så har vi gjort plads til sydsidens velkendte striber heroppe, som man også har set på t-shirts tidligere. Og så har hummelen også gjort det, at de har lavet deres logo om, kan man godt sige det. Vinklerne mere lavet om til sydsidens farver, så det går ind med trøjen. Mm. Det er sådan hovedhistorien i den del af, ja, det. Og så bider jeg jo mærke i det sorte. Jeg bider mærke i det sorte mærke der. Ja, det er jo ikke. Det er vi jo ikke vant til at have. Nej, det er jo, nu står jeg jo med en spillertrøje til i morgen. Det er Rados spillertrøje. Vi får lov til at få sådan et mærke på vores spillertrøje i år. En ganske særlig årsag. Det er vi ikke så vant til. Og det kom vi lige pludselig i tanke om. Hov, vi skal have det her mærke på. Det kan man få. Og det skal vi ikke gå glip af. Så det her Danmarksmesterskab-mærke, det kan man få på. Det er på spillertrøjerne, når de spiller med det. Ja. Det kan man købe, hvis man kommer herned, ja, og køber sin trøje. Ja, og man kan også tilvælge det på webshoppen i løbet af et par dage. Der har lige været nogle udfordringer med det, men det kan man. Man kan få dem på hernede nu, men man kan også få det på webshoppen, jeg tror det er i morgen. Og så kan man tilvælge det, hvis man skal købe den på shoppen. Ellers skal man altid komme ned og få det på hernede. Og noget, der også betyder meget med sådan en trøje, det er jo trykket bagpå. Ja. Skal vi ikke lige se lidt nærmere på det? Jo, det kan vi godt. Det er også noget, man laver om fra år til år, som skal passe både til trøje, men også ligesom skal have sin egen stil. Og I er gået med en relativt simpel font, men ja, som fylder noget. Ja, vi vil gerne have, at den skal fylde lidt. I og med, at det også er en meget, altså trøjen er jo clean som sådan, der er plads til ting, det er også derfor, der er mange andre detaljer i forhold til, at der ikke skal være alt muligt andet så, fordi der er både mærker, og så er der det her på ryggen, som er en lidt bredere font, og så har vi lavet den med en bue, for at få den til at fylde mere, så det også sådan, fylder meget, når man ser det. Ja, og hvad er altså sådan overordnet set, er du en glad mand også, når du ser på modtagelsen af den osv., når du ved godt, det er sådan lige, ja, lidt tidligt, men så. Ja, man er altid spændt, fordi man ved jo ikke, altså det er jo sindssygt subjektivt. Vi sidder selvfølgelig en gruppe af folk sammen med hummel og prøver at gøre det, vi synes, der er det rigtige at gøre, og også tænker på, hvad er det fansene gerne vil have, og lytter til det. Man er altid spændt på at se, hvordan det bliver modtaget. Mm. Så det ser positivt ud her til morgen. Ja. Men nu må vi jo se de næste par dage, så ved man jo mere. Så har vi jo sammenligningsgrundlaget for tidligere år. Ja. Men vi er blevet mester, det burde også være lidt mere, hvad skal man sige, interessant på den baggrund. Og så lige sådan praktisk, størrelsesmæssigt, så er det som vi kender det? Ja, det er det. Hvis man har købt trøje sidste år, er det den samme, hvad skal man sige, størrelsesskabelon, har lavet til. Trøjerne sidder jo lidt tæt. De er ikke store. Det er ikke ligesom i gamle dage, hvor det var sådan en pose, vel? Nej, præcis. Der var der både på ærmerne og på her. Der kunne man få fat i trøjen, ja, som modstander. Det bliver sværere og sværere, for de sidder tættere og tættere. Og det kan vores spillere også godt lide, de gør. Der er nogen, der faktisk er vores spillere, der vælger trøjerne mindre og mindre i størrelsen, fordi de skal sidde så tæt, som det næsten er en baselayer efterhånden. Ikke? Ja. Jeg glemte lige at sige en anden også. Vi har også lavet sådan et nyt, lidt større batch-logo, som det hedder, som er lavet sådan en 3D-effekt. Vi synes, at det skal vi være stolte af, det her logo på vores trøje, så det skal fremhæves endnu mere. Så det har vi forsøgt at gøre også.
Så der er lidt spil i det der? Der er lidt spil i det. Sådan, der kommer lidt mere dybde i det. Der ligger sådan en, hvad skal man sige, en silikone-ting på front her, og så ligger der sådan noget chancerende blå baggrund, som ja, chancerer, om det egentlig hedder. Ja. Og så lige den sidste ting nu, er det, det er jo en simpel trøje i udtrykket. Ja. Det er jo også på grund af, at den ikke er plastret til med alle mulige farverige reklamer og sponsorer. Ja, det går vi meget op i. Vi kan godt lide, at en fodboldtrøje skal være en fodboldtrøje, og ikke bliver en håndboldtrøje eller en ishockeytrøje i Sverige eller andre steder i Superligaen, hvor nogen der kommer meget på. Så vi vil helst gerne have det, og det er også derfor, at vores hovedpartner Buslet også går med på, at de laver et logo, der er en farve, som er i trøjen. Mm. Så det ikke bare bliver et fremelement. Ja, for deres logo er vel egentlig normalt sort og hvidt, ikke? Ja, det er det. Så det kunne godt være blevet lagt på som sådan en klump. Ja, med sådan en stor sort flade, og så et hvidt tryk på. Ja. Det er jo et flot logo isoleret set, men det er bare ikke så nødvendigvis optimalt til den her trøje. Så det er jo både fedt, at partneren kan se, at det er både godt for dem og godt for fansene, at man tænker den vej. Fremragende, Thomas. Du skal have tak for at gøre os lidt klogere på den nye hjemmebanetrøje. Tillykke med den, og tillykke med forlængelsen med HB. Ja, tak. Og lige måde. Jeg er selvfølgelig ude efter den nye trøje, så jeg kørte ud lige så snart, at jeg så den var lanceret, og så det var med at komme i gang. Jeg kan godt lide striberne på skulderen, at det er sydsidens blå farver, de bruger. Det synes jeg er mega fedt. Jeg kan godt lide striberne på skulderne. Det synes jeg gør et eller andet med trøjen, så det er fedt lille detalje der på. Er det flot? Mega fedt. Flot med farverne fra sydsiden på ærmerne, og så det vigtigste af det hele. Det er den her. Det er det hele værd.